Zou jeg merchandise simpelthen landet? Find fredagslikket frem. Find champagnen frem. Og find jeres gode humør frem. Det hvide merchandise er simpelthen lige landet i dag. Prøv lige at overveje, hvor fedt det er. Altså, der er en hoodie her, som I kan se. Og der er en t-shirt. Det er splinternyt. Det er lige droppet i dag. Og det er den hvide udgave af det merchandise, jeg sidste gang droppede. Skynd jer ind og gør en mock på Geeks hjemmeside i hvert fald. Det vil virkelig betyde meget. Jeg håber i hvert fald, at I vil tage super godt imod det. Og bare roligt, til mit meetup den 4. juli. Der har man altså også muligheden for at købe det. Meetupet er altså den 4. juli kl. 12-16 ude i Geek. Adressen står også lige her på skærmen. Jeg håber i hvert fald på at se jer til meetupet. Det er noget, som jeg også lige har lanceret. Det er mit første meetup i 3 år. Altså 3 år. What? Jeg håber i hvert fald på, at vi ses til meetupet. Ja, man kommer til at kunne købe merchandise i forretningen også. Og man kommer til at kunne få billeder og autografer og alt sådan noget der. Jeg håber i hvert fald på, at vi ses. Og lad os så komme i gang med den her video her. Hej alle sammen og rigtig alle velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så sidder vi endnu en gang inde på Prank Wars. Inden vi lige starter på den her video her, så kommer dagens subscriber som altid lige op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, ligesom den her søde person, som står på skærmen lige nu, skal man bare lige skynde sig ned og abonnere. Så skynd dig ned og gør det, hvis du er ny. Det kunne være mega fedt at have dig med på kanalen i hvert fald. Så vil jeg blive mega mega glad. Hvad hedder det? Jeg har fået bygget rigtig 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 meget siden forrige episode. Jeg fik også lige nævnt det på den livestream vi lige har haft. What? Vent, hvad gjorde jeg lige der? Lol, man kan trykke på set, og så kan man... What? Okay, det vidste jeg ikke engang. Hvad hvis jeg gør? Hvad hvis jeg trykker 1 lige nu? Hvad skete der lige der? Vent. Okay, jeg... Nå, vent. Okay, så jeg kan rent faktisk... Okay, det vidste jeg slet ikke. Nå, whatever. Det var slet ikke det, jeg ville fortælle jer. Men jeg har i hvert fald bygget rigtig, rigtig meget siden sidste video. Og ja, jeg er virkelig, virkelig kommet langt. Jeg tror, jeg har brugt... Altså nu, vi har det der med at ligesom sige, hvor lang tid der ligesom blevet brugt til at bygge de forskellige ting. Jeg tror cirka, jeg har brugt... Jeg tror godt og vel 10 timer på at bygge det her, som jeg skal til at vise jer nu. Det er rimelig voldsomt, det ved jeg godt, men jeg har virkelig lagt mange detaljer i, og alt sådan der. I kan godt se det lidt på kortet, men altså, jeg har jo ikke rigtig vist, altså, I kan ikke se så meget på kortet. I kan nok godt se, hvad det er, I kan bare ikke se, hvordan det ser ud. Og derudover, vent, hvad er det, jeg ser ude i vandet? Det er... Er det en prank så? Eller hvad i alverden er det? Okay, det må vi lige undersøge her om lidt. Men noget jeg simpelthen har fået lavet, det er, som I kan se her, en Fusion Crafting Core hedder det. Den har jeg simpelthen lavet, og det er altså fordi, at jeg har lavet sådan en Axe of the Wyvern, eller Wyvern, eller hvordan man lige udtaler det. Den har jeg simpelthen lavet, og det er sådan en, jeg ved faktisk ikke helt hvad, det er sådan noget Dragon, mørk magi-agtigt. Jeg ved ikke helt, hvad man kan kalde det. Men det er i hvert fald noget, der hedder Draconic Evolution Modden. Og det er vist noget med, at hvis jeg gør sådan her med et axe, så den bedste pickaxe og økse, man kan få, det er vist den her Draconic Axe og pickaxe. Jeg er ret sikker på, at det er noget af det bedste. Og så kan man altså også lave den om til en staff. Ja, sådan en her. Draconic Staff of Power. Og det er sådan en, den Mandiel har. Og den er vanvittig god. Han har brugt rigtig lang tid på at få den, tror jeg. Han har virkelig, altså det kræver virkelig, virkelig meget strøm. Som det første, og så kræver det, at man kan lave sådan noget fusion noget, som jeg har gået lidt i gang med. Det er sådan noget mørk magi-agtigt noget. Så det er jeg lidt gået i gang med. Jeg startede med at lave den her økse, fordi jeg var træt af min gamle økse, og jeg glæder mig også til at kunne lave en pickaxe. Og den her, den er vist lavet ud af, nu skal jeg lige prøve at se, den er lavet ud af en pickaxe, en skovl og et sværd. Okay, så vi skal faktisk slet ikke bruge vores økse, har jeg lige set. Men altså, vi skal lave alt sådan noget her Awakening Core, og vi skal lave Wyvern Core. Ja, vi skal bruge en masse Nether Stars. Det er egentlig det eneste, vi sådan set mangler, tror jeg. Vi skal også bruge en masse guld, det mangler jeg også. Men det kan vi sådan set altid lave. Hvad hedder det? Hvis I ikke hørte det i starten af den her video her, så har jeg altså lige udgivet nyt merchandise. Og det er i dag, at det er droppet. Så ja, jeg ved ikke, hvor mange af jer, der er sådan gået glip af introen. Men jeg har simpelthen lige droppet nyt merchandise. Så det er mega fedt, så tjek det lige ud på linket ned i beskrivelsen. I hvert fald hashtag reklame for mig selv. Det er det hvide merchandise, eller den hvide edition af det merchandise, jeg droppede sidste gang. Og jeg synes, altså det hvide, det er jo langt federe. Altså hvad synes I? Hvad synes I? Synes I, at det er det hvide, eller at det er det sorte merchandise, der er det fedeste af det her drop her? Skriv lige ned i kommentarfeltet. Jeg vil meget gerne høre det i hvert fald. Og hvis I synes, det er den hvide, så skriv lige hvorfor. Og hvis I synes, det er den sorte, så skriv lige hvorfor. Det kunne være mega fedt at høre i hvert fald. Så kan jeg ligesom få jeres meninger om det. Det ville være mega nice i hvert fald. Og skriv det også lige, om I har lyst til, eller om I har tænkt jer at købe det og tjekke det ud og sådan noget. Det må I selvfølgelig også gerne skrive. Det kunne være mega fedt. Og hvis I har købt det for den sags skyld, så skriv det også gerne lige. Det kunne være mega nice i hvert fald. Jeg synes selv, det er mega cool. Og man kan tjekke det ud på linket nede i beskrivelsen i hvert fald. Og ja, jeg tænker egentlig ikke rigtigt, vi skal trække den så meget længere ud. Jeg tænker lige bare, vi skal tage et kig på det, jeg har bygget. Eller også så skulle vi tage et kig på... Åh, nu så jeg det. Nå, ja, okay, vi tager et kig på den her først. Boom! Sådan der. Prøv lige at overveje, hvad jeg har brugt 10 timer på at bygge. Jeg har bygget hele muren færdig her. Den der har brugt vel lige en par timer på det. Prøv lige at bygge den hele vejen hen her. Så, og så kommer slottet ligesom her. Og så har jeg brugt nogle rigtig mange timer faktisk. Jeg tror, jeg har brugt sådan... Ja, jeg
brugte en hel dag, basically. Jeg stod op sådan klokken rimelig sent, faktisk. Jeg stod op der ved 12.1-tiden. Og så, jeg tror, jeg sad helt til klokken 19.20. Hov. Hvad? Nå, det er fordi, at vi ikke har en enderpillow i den der. Men jeg sad i hvert fald cirka de der 8-10 timer og byggede min mur færdig. Og den der, fordi der er vanvittigt mange detaljer. Jeg skal lige prøve at vise jer, hvor mange detaljer der er. Men jeg skal lige hurtigt have en enderpillow. Eller først, lad os lige se. Har vi enderpillows? Ender? Det har vi ikke. Okay, det er pænt nederen egentlig. Hvorfor har vi ikke det? Men lidt. Så skal vi... Kan jeg så... Nej, jeg kan jo ikke flyve over til... ja, det er et problem. Hvor er min den der henne? Er den herover eller hvad? Nå, den står der. Okay, så den er simpelthen gået død. Hvor meget har den her skaffet? Den er nej, er det rigtigt? Jeg har sat Enderman her ind i den her. Det reddede mig lige, så skulle jeg ikke hele vejen til enden. Nå, det er super lækkert. Nå, så kan vi bare lige smide en masse ind her. Det er mega nice. Jeg har simpelthen lavet en Enderman farm herinde nu, som fungerer virkelig godt, og den giver levels og alt sådan noget der. Det er virkelig nice i hvert fald. Så den er jeg rigtig glad for. Den har jeg lige fået lavet. Det havde jeg næsten altså fuldstændig glemt, men ja, whatever. Den er i hvert fald ny. Jeg skal simpelthen lige vise jer, hvad det er, den her den kan, fordi at den, altså det er jo sådan set en indgang, ikke? Og der har vi Fly, der løber rundt her. Fly, simpelthen, han er simpelthen kommet tilbage i Prank Wars sæson 2. Det er mega nice. Prøv lige alle sammen at skrive hej til Fly. Hej Fly. Det må I lige alle sammen prøve at skrive. Han er simpelthen kommet tilbage, og han går rundt her og græsser og alt sådan noget der. Det er mega fedt. Men jeg har fået lavet sådan en her indgang her til min kæmpe, altså vi kommer til at have en kæmpe landsby her med alle mulige forskellige huse og alt sådan noget der, og så et slot herover, som bliver mega nice. Men sådan set så er den her mur lavet til at man kan løbe hele vejen, altså det er lidt ligesom den der den kinesiske mur, der går igennem hele Kina, ikke? Men der kan man ligesom løbe på den her mur her, og man, når man ligesom kommer herover, så kan man faktisk gå op med en elevator, bum, og så er der sådan en gang herover den her, så man kan løbe her og ligesom kigge ud og alt sådan der, det ser mega fedt ud, og så kan man løbe ned her og ligesom løbe videre med den her mur her, så det ser mega cool ud, at man ligesom kan løbe ind i den, og så løbe inde i det her område her. Jeg har virkelig gået op i mange detaljer, og jeg har lavet sådan, at det her tag her, det er sådan lidt inspireret af noget Kina-tema og alt sådan noget. Altså jeg har virkelig gået op i den her bygning her, eller den her del af muren, vil jeg virkelig sige. Det er virkelig, det har taget lang tid. Det kan jeg godt indrømme. Herude der kommer selvfølgelig til at være sådan noget skovhugger, noget som vi har snakket om. Men faktisk så kan jeg jo sådan set godt krydse den her ting af på min liste med hvad det er vi skal lave, er jeg ret sikker på. Kan vi ikke det? Byg mur. Den er sådan set færdig nu. Den er done. Så kan vi sige industriområdet. Den ryger lige herop. Industriområde. Sådan der. Der behøver ikke være et udopstegn. Start på slottet, design sti til landsby og byg vindmølleområde. Den kan vi faktisk også godt fjerne, fordi jeg tror vi dropper det der vindmølle noget. Det skal nok være inde i det her The Void verden i stedet for. Okay, så det er egentlig det jeg har bygget, og det er det jeg har brugt 10 timer på at bygge. Basically 8 timer på den der, og så lige 2 timer på den mur der. Det har virkelig taget lang tid, men det er worth it i det lange løb, synes jeg. Og det vi mangler nu, det er et kæmpe slot herover, og så en kæmpe sådan village her med alle mulige mega fede sådan medieval-agtige jeg ved ikke helt hvad man kan kalde det, men sådan noget medieval huse og stier og ja, alt sådan noget der. Og det bliver mega fedt, tænker jeg. Og der kommer selvfølgelig også til at være landsbyboer her. Og sådan noget, og sådan noget skovhugning herude. Måske skal vi have noget oliepumpning. Nej, det er nok bedre end i mineverdenen, for der er sindssygt meget olie derinde. Men ja, og så alle de her forskellige maskiner og sådan noget, det kommer ind i forskellige huse og sådan noget rundt omkring, tænker jeg. Så der kommer til at være mega fede ting ind i den her base her, og det er altså, det er bare noget der tager lidt tid at lave, men jeg har virkelig store planer med min base i hvert fald, og jeg glæder mig til at komme endnu længere med det. Altså nu er vi godt nok kommet rimelig langt, ikke? Men jeg glæder mig sådan til at komme endnu længere med det, for det bliver sådan rimelig insane. Hvad har det? Skal vi ikke tage et kig på den her prank her? Eller hvis det er en prank, det må det jo næsten være. Det er i hvert fald en anden spiller, som der har lavet den. Der er sådan et piratflag herude, okay? Og der er et pirat... Okay, der er et skilt her. Festaben skal hytte. Ingen adgang for små landkrabber. Ej, han har lavet sin egen kahyt. Okay, den er da meget cool egentlig. Den passer da meget fint ind, bortset fra at den sådan svæver over, over vandet. Men ja, det er fint nok. Min den svæver ikke sådan over vandet. Den er sådan lidt nede i vandet, ikke? Men hans den svæver bare over vandet. Han har kanoner og alt muligt. Og der er fire. Okay, hold da helt op. Han er da gået all in. Og roret herop. Nej, der er ikke lige noget ror. Men det er også en lille båd, så det kan godt være, at den ikke behøver et ror. Put din dia i her. Hvorfor skal jeg gøre det? Wait, what? Der er der ikke nogen oak planks. Der er ikke rigtig noget under. Men okay, så han vil gerne have put din dia i her. Jamen hvorfor? Hvorfor skulle jeg da gøre det?
Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg skulle gøre det. Han har seriøst smidt fire charges ind i alt det her. Okay, jeg ved ikke lige, hvorfor jeg skulle smide Dia ind i. Men det vil han åbenbart gerne have. Altså bare lige for god ordens skyld, ikke? Så kan vi da godt lige hurtigt give ham nogle Dia, hvis han gerne vil have det. Altså hvis han virkelig er trængende efter diamanter, så kan vi da godt lige give ham nogle. Lad os prøve at se her. Hvor mange vil han have, tror jeg? Jeg giver ham bare 16 diamanter. Det kan vi lige så godt. Altså jeg har masser af diamanter. Så no worries. Vi giver ham bare lige 16 diamanter. Bum. Han får dem simpelthen her. Vi kan bare lige gøre sådan der og sådan der. Hov. Det ser da lidt dumt ud, gør det ikke det? Lad os prøve at se. Kan vi gøre noget her? Bum. Bum. Hov, det var ikke det, jeg ville. Jo, sådan der. Kan vi ikke bare gøre det? Så det er ikke sådan meget cool ud. Ellers skulle vi gøre sådan der, sådan der. Hov, vent. Sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Ej, hvorfor gør den sådan der? Okay, sådan der. Er det bedre måske? Eller hvad? Det er det nok. Ja, det tror jeg. Ellers skulle vi gøre sådan der. Og så sådan her. Og der. Og der. Og der. Ja. Nej, jeg ved det ikke helt. Altså, hvordan kan vi lægge dem her, for at det ser sejt ud? Jo, sådan her. Nej. Nå, okay. Så giver vi ham bare 15 diamanter. Prøv at høre, det er intet problem. Vi giver ham 15 diamanter, og så ser det sejt ud inde i kisten, ikke? Det er mega nice det her. Så har han fået en masse diamanter, kan man ligesom sige. Nå, jamen, vi skulle egentlig videre med det her Fusion Crafting Core, og vi skal egentlig lave en Fusion... hvad er det, den hedder? Sådan her Basic Fusion Crafting Injector. Og den skal vi bruge rigtig meget guld til. Så jeg tænker lige, hvor meget guld har vi? Vi har vist ingenting. Gold. Jeg kan slet ikke stave til gold. Gold. Vi har intet guld. Okay, jeg har brugt alt mit guld på det. Og jeg tænker egentlig bare, skal vi ikke bare ned og skaffe noget mere? Er det, vent lige lidt, jeg tjekker lige hurtigt herinde. Fordi jeg ved ikke helt, om jeg har noget inde i min oven, som vi lige har glemt. Der er ikke noget herinde sat ud til. Nej, okay. Hvad med her? Der er, det er selvfølgelig nat herinde. Vent, er det nat udenfor os? Wait, what? Okay, nå, det er fordi det er nat. Okay, og der bliver selvfølgelig ikke loaded derinde. Det kunne være, at vi lige skulle. Okay, vi sover lige. Bum. Og så gør vi lige sådan her. Og tager nogle enderpearls med. Fordi vi skal også have enderpearls ind med til the deep dark. Så vi tager lige nogle enderpearls der. Det må være rigeligt. Og så gør vi. Hov, hej. Hvordan er du kommet herud? Hvorfor er det så hurtigt? Wait, what? Hallo? Kan den lige. Nå, det er fordi den måske var nede i det her vand her. Eller et eller andet. I don't know. Nå, whatever. Jeg smider bare lige det der. Og så hopper vi lige hurtigt ned til. Ikke til the deep dark. Vi skal lige hurtigt herind først. Lige smide. Wow, kan lige load. Sådan der. Nice. Og så kan vi lige starte med at gøre sådan der. Og så sådan der. Og ja, vi smider bare lige dem her derind. Så kan den i hvert fald køre. Og det her, det burde være færdigt. Den, ja, den knokler lige lidt, ikke? Men det er altså ikke særlig meget guld det her. Vi har næsten ingen guld jo. Vi har 6 guld. Okay, det er ikke rigtig nok, tror jeg. Okay, altså, vi er simpelthen klar til at lave et fusion crafting setup, tænker jeg. Og måden vi gør det på, det er, at vi har 8 af dem her. Så det vil sige, der kan være 2 i hver side. Men vi skal altså bruge nogle af de der redstone. Har vi ikke nogen af dem, der er lidt redstone? Vi har 7 stykker. Jeg tror, hvor mange skal vi bruge? 2, 4, 6, 8. Vi skal lige bruge en til. Hvordan nu lige, man laver det? Redstone. Lad os se, hvor er den henne? Kan vi lige finde den et eller andet sted? Den er, hvor er den henne? Hvad hedder den? Redstone Energy Flugstock. Hvorfor kan jeg ikke finde den? Den må ligge et eller andet sted sådan her eller sådan noget. Er jeg blind lige nu? Eller er det... Vent, hvad? Er den herinde eller hvad? Hvorfor kan jeg ikke finde den? Det kan også være, at jeg bare skal søge på Flugstock. Men et Flux... Duct... Der har vi den. Okay, redstone, den må være der. Redstone Energy Flugstock. Okay, så det kræver de her redstone energy flugstock empty. Og dem laver man sådan der. Kan vi lave dem? Nej, vi skal bruge en Electrum ingot. Og det burde vi kunne lave op fra den her, tror jeg. Lad os lige se. Har vi Electrum? Molten, Electrum, bum, hvor meget har vi? En ingot. Det er faktisk helt perfekt. Det er det eneste, vi skal bruge. For lige at lave 8 flere af dem her. Så lad os gå herned, og så lad os gøre sådan her. Bum, så har vi nogle flere af dem. Og så kan vi lige fylde dem op med redstone ind i den her. Jeg tror, ja, vi har stadig noget redstone, så vi smider dem bare ind der. Og så burde vi lige få nogle ekstra. Bum, der var allerede en. Godt, så kan vi faktisk lave den nu. Lad os egentlig bare få den sat op, tænker jeg. Lad os bare lave den her ude i solen. Det er meget godt, tror jeg. Der er mange af jer, der har sagt, at jeg ikke skal lave den her i skyggen. Men det er altså ikke skygge, det er, fordi det skifter biome her til noget dark forest. Så det har ikke noget med det at gøre. Jeg tror ikke, det har noget at sige med dem her. De her solpaneler her, jeg tror stadigvæk, de fungerer lige så godt herude. Det har altså ikke noget med solen at gøre. Det er højst sandsynligt biomet. Nå, lad os prøve at sætte den op her. Vi skal lave en core. Vi kan bare sætte den her, tænker jeg. Og så kan vi lave dem her. De skal bare være sådan lidt væk fra. Så vi kan bare sætte den her, og så skal de pege ind mod den. Jeg vil faktisk ikke have den der. Jeg vil faktisk gerne lige have den. Jo, vent, det er lige meget der. Og vi kan have den her. Og vi kan have den her. Og så kan vi have dem her. Okay, og så skal vi bare lige have sat dem her op med noget power, bum. Og den her med noget power der. Og den her med noget power der. Og den sidste, bum, noget power der. Jeg ved ikke, har det så noget at sige? Virker det så? Show recipes. Jamen, burde de ikke fungere dem her, eller skal de være tættere på? Eller er det mig, der er dum lige nu? Det kan godt være, at de skal være tættere på. Giver det her power? Det giver power til det her, men ikke power ind til den her.
Den bruger RF, og den der, den har RF, men det er måske fordi, den ikke bruger power. Men det er inaktiv. Oh, active. Vent lidt, skal jeg højreklikke sådan her på Malsom? Active single item mode. Ja, nu er den aktiv, ser det ud til. Vent lidt. Hvad så? Næh, det skal jeg måske lige finde ud af. Oh, vent, jeg tror faktisk, det virker. Okay, hvis vi lige tager den her ud igen. Jeg tror faktisk godt, det kan lade sig gøre det her. Okay, så hvis jeg smider den her ind her, ikke? Der. Ja. Okay, så gør vi lige sådan her. Så søger vi lige på Axe. Fordi jeg vil gerne lige starte med at opgradere den til, til den her. Og det tænker jeg godt, vi kan. Fordi det her, det koster... Wow, okay, det kunne være, vi skulle lave den her først. Men så kan vi bruge flere af dem her. Ah, det kan jeg godt se på det hele. Men det kræver lidt mere end bare lige 8 stykker af dem her. Hvad koster den her? Wow! Wyvern Energy... Okay, det er lidt dyrt det her, men det burde kun lade sig gøre. Ja, det er ikke den her, vi skal starte med at lave egentlig, har jeg lige set. Det er nok ikke lige den, men hvis jeg smider den her på der, kan man så se den her? Nej, det kan man ikke. Hvorfor virker... Hvorfor kommer det ikke sådan ud i siderne her? Er det fordi, der ikke... Altså, der burde jo være strøm. Det giver strøm til de her, kan jeg se. Så det burde ikke være det. Der må være et eller andet. Hvad hvis jeg... Kan jeg aktivere det igen? Inaktiv. Altså, jeg tror, det hele skal aktiveres. Men det er det altså også nu. Det alt sammen er aktiveret. Så lad os prøve at se, om vi kan... Hvad hvis jeg fjerner den her og lige sætter den igen? Bum. Sker der sådan noget? Nej. Sådan der, drenge og piger. Jeg har simpelthen fået lavet 4 mere af de her, hvad det hedder, Fusing Crafting Injectors. Det vil sige, at vi har 3, 6, 9, 12 i alt. Og jeg er ret sikker på, at det er max antal af dem, man kan have. Man kan selvfølgelig opgradere dem og alt sådan der. Man kan prøve at se her, hvis man søger på Injectors, bum. Så kan man opgradere dem til Wyvern Fusion og bla bla bla. Man kan opgradere dem sådan videre til Draconic. Og man kan opgradere hele vejen op til Chaotic, som er sådan rimelig hardcore. Men det tænker jeg altså ikke, vi skal. Jeg tænker allerførst, så skal vi lige spare op til at vi kan få opgraderet vores økse op til en Draconic Axe. Og der skal vi egentlig bruge de her to, som er sådan rimelig svære at skaffe. Det tager nok lige lidt tid, men prøv at se, man skal bruge alt det her, ikke? Så det vil sige 4 af dem her Wyvern Cores, som kræver en Netherstar hver især. Og så 4 af dem her, som kræver rigtig meget guld og rigtig meget Draconium ingot og nogle diamonds og sådan lidt. Så det kræver lidt, men jeg tænker, at jeg kan skaffe det måske enten til næste episode, eller så må vi bare gøre det sådan i løbet af noget tid. Altså jeg tænker i hvert fald bare, at vi sparer op til de der forskellige ting, og så prøver at opgradere vores økse, og så, ja, så må vi se, hvordan det kommer til at gå, men jeg tror altså ikke, vi når mere i den her video her, i hvert fald, så vil jeg sige tusind tak, fordi at I har set med på den her video her. Hvis I godt kunne lide den, så smid den gerne kæmpe stort fedt like, og hvis I er ny på kanalen, så skriv jer ned og abonner, det kunne være super fedt at have jer med i hvert fald, og ja, så glem ikke lige at tjekke det helt nye Tunix merchandise ud i hvid, det er lige droppet i dag, så det kunne være mega fedt, hvis I har lyst til at gå ind og tjekke det ud, det vil gøre mig mega glad i hvert fald, og ja, så glem heller ikke, at jeg holder meetup den 4. juli fra 12 til 16 i, hvad hedder det, Kolding, altså på Geeks adresse Mønten 2 i Kolding. Glem det ikke. Det er mega nice i hvert fald, og jeg glæder mig til at møde så mange af jer som muligt. Men i hvert fald tak fordi I har set med, og så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video eller på næste livestream. Hej!